Nu er alternativisten vågnet. Den springer ivrigt ud af døren for at gribe dagen. Man kan se den løbe febrilsk rundt i sin søgen efter føde. Alternativisten har en topfart på 21 km i timen. Alternativisten får øje på en artsfælle i nød, og da en af alternativistens 6 grundværdier er generøsitet, giver den ham et bidrag. Alternativisten får øje på en vegansk madbod og knasker straks en gratis smagsprøve i sig. Lækkert. Vegansk mad er mange alternativisters foretrukne føde af hensyn til miljøet. Men selvfølgelig er en alternativist til enhver tid klar på at dele sin sojakakao med andre artsfæller, hvilket er et andet tegn på deres generøsitet. Her ser du en flok alternativister i færd med at danse. Alternativister er nemlig flokdyr, og dans er en stor del af deres sociale adfærd. En grundværdi hos alternativister er også mod, og de har altid mod på at række en hånd ud. Her ser du 2 alternativister i færd med parring. Alternativistens parringsritual består af et kram, da empati også er en af deres grundværdier. Senere giver en mage fødsel til en ny idé. I midten ser du en alternativist. I stedet for at tale i munden på de andre, lytter den mere end den taler. Ydmyghed er nemlig også en af grundværdierne. Alternativisten er i sit habitat ikke glad for lukkede døre, eller lukkede ting generelt. Gennemsigtighed er nemlig også en af grundværdierne, som går ud på at være åben om tingene. Den sidste grundværdi er humor, som for eksempel at jonglere på strøget, mens en artsfælle søger mad. Lad du mærke til det? Så se den igen.